God dag og velkommen til Isla Severo Gaming. I dagens afsnit har helten Christoffer fået besøg af sin gode ven, helten Jakob. Se med og se, hvordan de klarer den. Husk at like og subscribe, og smid gerne en kommentar. Hej alle sammen, og velkommen til den her video. I dag spiller vi noget duo. Så vi skal bare sidde og... Vælge Jakob. Hej, det er første gang, jeg er med på kanalen. Ja, det er den. Vent. Vi sidder og leger herinde. Ja, det er hyggeligt. Hvad? Har du brugt noget hjælp? Deres hejskole. Ej, han havde ingen gun. Og jeg har en shotgun. En kåbe der med en SMG. Den der... 40 bare SMG. Vi skal bare have en shotgun til mig, så vi slagt lidt. Jeg kan spille. Der er shockwave. Jeg elsker shockwave. Eller er det en shockwave? Ja, det er. Ja, chok. Hold den måske også for mig. En knocked. To. Jeg kan lære, at det er for mig. Så. Jeg åbner lige tre chests. Jeg har lever. Lever også bare så god. Blugen. Blugen. Jeg har også en der. Lever er ikke så godt. Nogen får sådan en efter mig. Hallo, man. Hej, I'm Batman. Når han på hårdt. Bagfra. Jeg har skyder på ham. Ja. Så må bare dræbe ham. Der er mange spillere her, kommer I, vil du også sidde og komme og hjælpe mig? Ja. Jeg tror, jeg ligger her, men så sidder jeg lige i Skype. Yeah. Jeg tror, du spiller der. Der er også nogle spillere der. Hvor? Det er lige meget. Bare kom. Der er spillere lige her ved indgangen. Det er bagfra. Træk mig. Yes. Jeg prøver at komme op. Det er den, som der kan snage til for mig. Hjælp mig, så får du glueren. Skøn mig, jeg har ved glue. Hjælp mig. Ej, dør. Ja, jeg dør. Det gør du mig også. Hej, øv. Ja, jeg er død. Jeg må smule afsted. Jeg tror ikke, jeg kan. Jamen, jeg tror jeg godt, du kan vinde. Der! Det er en fornøjelse at spectate. Yeah. Det er en fornøjelse at spectate dig. Jeg fik ham! Yes, sir! Det er bare reboot, man. Ja. Jeg tager lige en mini, og så går jeg over rebooter. Ja. Hvis der ikke kommer min. Mit hovedbrug, Jack. Jeg har en idé. Du har bare skåret. Jeg kan sidde oven på ballebord, og så kan man ikke se mig. Men først så tager jeg lige den her. Hvis jeg sidder oven på der... Det kan du ikke. Jo, det kan du ikke. Det kan man ikke se. Ej, det er mærkeligt, fordi den ser der nok. Ja. Det er lidt lille tip, men så er det på YouTube. Så kan man ikke se en. Jeg har nøglen og starter, tror jeg. Ja. Nej! Seriøst. Så gik det der krumme ud. Mhm. Jeg håber ikke, du bliver... Åh, nu ligger der ikke derovre, så har jeg en træ. Den var også en til mig. Ej. Nu kan jeg råbe åbne den. Jeg har en pistol. Jeg bygger. Okay, der er meget loot. Så vil jeg bare finde den der vault, og så åbner vi den. Jeg har shockwaves. Jeg håber heller ikke. Så skal du bare lige have lidt af loot, som jeg har. Jeg har shockwaves. Slår du ikke, men lige der. Jeg står bare ikke. Nej, jeg har nul. Jeg står bare ikke. Så tager vi flyvetinger.
Pladsen er plukket, du ikke bliver skudt. Jeg kører den den der vej ind. Det er bare ikke, den går ud af. Jeg har den godt ind af. Nu. Og husk, det er ikke kun dig, skal du. Det er min diamantkiste, der er lige der. Endnu en. Åh, oh, lever. Der er en guld prime her. Se, jeg fandt bobleren. Der er en guld prime. Jeg fandt bobleren. Og her. Der var en nøgle. Nu kan jeg åbne en enkel bobler. Okay, er du også blue shield? Ja, det har du. Jeg er større for, skal vi give det? Skal vi give det? Skal vi ikke tage luft for langt? Nej jo, det er helt glemt. Okay, vi tager den her sted ind til zonen. Fordi zonen kommer nu. Jeg har en kronkron. Hvad er den spiller? Endnu! Åh, en guld smakker. Der er ikke engang på luftballon, tænk på det her. Ja, jeg har lige taget et kæm. Hvor er du? Jeg var på luftballon. Pas på, Daniel sidder på luftballon oppe i bogen. Ja. Prøv, vi tager en luftballon der her. Ej, seriøse. Hvor? Jeg ved ikke, jeg ved, hvor du er. Det er nødt til at være lidt spredt. Han ved ikke, hvor det er nu. Han sidder bare på luftballonen. Hvor er jeg? Jeg har en workly giver. Du? Ej, han sidder bare der. Du der. Skal jeg hjælpe? Der er også en her. Giver over det. Ja, tak. Tak, hvis du hjælper. Jeg er oppe der. Der kommer en ned. Pik en til. Godt. Jeg har en kongkone. Der tror du. Har du brug for noget? Jeg har brug for noget, så er det en skuter til en AR. Men det, jeg kan ikke lide. Her er du. Der er en så op på den her luftballon over os, og så skyder den. Der er jeg skudt der. Hvor? Jeg tager lige sådan en gage-mod her. Jeg har også en lille SMG. Jeg har drømme lige. Nej, det er ikke bare ham, der sidder deroppe. De er der kæmpe hej på ham. Fuck! Fuck, jeg er heldig. Jamen, skal vi gå efter os hen til zonen? Skal vi ikke gå op til luftballonen? De sidder bare deroppe og camper og sniper. Der er en bil lige her. Ja, den der. Der er en bil. Nej, vent mig. Jesper, vi skal ind i zonen. Jeg har 5 shockwaves på mig. Så er du klar til at hjælpe os, ikke? Er mig? Nej. Skal vi tage op i tornado? Kom jo, og så lander vi i træ. Jeg har 2 nøgler. Godt. Prøv, du klarede det godt. Jeg er klar. Nej, Når vi har kronen, så kan vi lade det kronen, bare så kan de ikke se os. Der blev vi buttet. Skal vi skyde? Nej. Nej! Hvad er det da ikke var fall? Jeg ser ham. Død. Hvad? En nagt. Jeg drev ham. Jeg hætter dig. Der er en møtte på krav. Hvor er det? Jeg synes, vi har det bedste sted lige nu. Jeg har 4 shockwaves. Hvordan kunne du lige svinge komme med i tornadoen? Skal vi ikke bare sidde og flyve rundt i tornadoen? Jo. Jeg skal flyve sådan længere ind mod den, så kan de ikke se os. Vi skal flyve helt oppe i toppen. Ja, jeg er snart helt oppe i toppen. De kan ikke se os. Men de kan ikke se mig. Jeg håber, det er der til stormen. Jeg er taget sammen! Hvor er du? Land på min klatter. Hvis vi kan. Okay, er vi klar? Ja. Hej. Skal jeg bare lige lande på din? Nej. Ja, jeg finder noget, okay? Kom. Og så lander
Jeg skal ikke bare komme lige længere ind i solen. Okay, der er lige tilbage. Det bliver bare her. Ja, det er vi ikke. Vi flyver ind i solen. Daniel løber lige hernede. Kom, vi går ned og fejler ham. Ja. Det er et juletræskilt. Hallo! Ja. Ja, så er han død. Hvad for alt er jeg skud? Jeg har... Okay, jeg har 400 af jeres skud. Vi... Hold ind! Hvor... What? Han er godt ind. Og det går helt vejt rundt. Jeg lige har noget med den. Var det den? Var det det? Hvad skal der være på... Så han spiller lige her. Han er ikke mig, han er ikke mig. Du kan godt gå og prøve, hvad laver du? Jeg tror du. Der er nu 3 andre. Fik du ham? Nej, jeg fik ham ikke. Hvad? Jeg kunne ikke se ham. Han sad heroppe, og du sniper der. Og han havde med fik. 3. plads. Og han tæt på. Jeg fik over 700.000 FP. Prøv at se. Jeg skal blive